I Hirtshals, der har man en fantastisk bordtennisklub. Den hedder B75, og det er en klub, der skal ud i to meget, meget vigtige kampe nu her i weekenden, både lørdag og søndag. Og det er jo altså oprykningen til første division, at det handler om, hvor B75 i øjeblikket fører foran Ribe. Begge har 20 point, så det er meget, meget tæt. Og jeg har fået to gæster i studiet. Det er Andreas Rock her, en af spillerne, og Yu Han Chen, som er en af de kinesiske spillere og træner. Så en del af interviewet på dansk og en del på engelsk. Og Andreas, lad os starte med dig. 2 nervepirrende kampe skal I ud i. I skal møde Viby lørdag, og så skal I møde Sisu søndag. Begge kampe i Aarhus. Hvad tror du det vigtigste bliver? Bliver det at holde nerverne i skak? Ja, altså det bliver helt klart vigtigt at holde nerverne i skak. Især nu, når vi står lige med Ribe, så det bliver antallet af vundne kampe, der bliver afgørende. Så selvom vi kommer foran, eller vi kommer bagud i nogle af kampene, så er det vigtigt, at vi bliver ved med at kæmpe og vinder så mange som overhovedet muligt. Og Viby, som er den første modstander, de ligger på 6. plads. Det bliver vel den nemmeste kamp, hvis der er nogen, der bliver nemme, eller hvad? Både og. Det er jo faktisk sådan, at Viby, de har den bedste spiller i anden division. Han hedder Rasmus Brunbjerg, han er tidligere landsholdsspiller. Så jeg tror personligt, at det bliver den hårde kamp, hvilket er lidt en joker i og med, at de ligger lavere end de andre. And Johan, you are the coach for these players. What are your expectations before the 2 matches? And this week we prepare. I think we make it very good prepare, and I also think my team is ready to play this match. That is our club dream. Yeah, if we can come to the first division next year. The boys also working very hard this year, so I think this weekend is so exciting. Andreas, hvis nogen havde fortalt dig for et år siden, at I stod foran de sidste kampe og faktisk selv kunne afgøre det i forhold til at rykke op i første division, hvad har du så sagt dengang? Så har jeg sagt, det er en stor fed løgn. Der er ingen chance for det. Men altså den her formiddagstræning, I laver morgentræning, hvor meget betyder den? Jamen altså, den er meget vigtig. Bare det, man kan træne dobbelt så meget, ikke? Det betyder jo, at fra i år til sidste år, så tæller vores træning i år for 2 år i forhold til sidste års træning. Altså det er jo en stor forskel. Johan, you come from China and you try to teach them to play table tennis like they do in China. Are they 50% Chinese now and 50% Danish? Right now, I think they are 80% Chinese. What is the good thing about Chinese table tennis? What's the most important things for you when you play that sport? I think in table tennis for China is the most bigger sport. And we have a lot of people play, so we have and a lot of things is we always talk about. Yeah, so I think for the Danish player, the first they should to know something they don't know in the Denmark. Yeah, because the normally student we was in the school we also play table tennis, so in the Denmark it's like a not very big sport. Det er selvfølgelig en kæmpe sport i Kina, knap så stor i Danmark, og man bliver jo ikke sådan udlært kinesiske bordtennisspillere på et par år, men hvor langt synes du selv, I er kommet? Jamen altså, jeg synes, vi er nået ekstremt langt. Man kan jo se, at nu er vi rykket op 2 år i træk, først fra serie 1 til Jyllandsserien, og så fra Jyllandsserien til anden division. Og hvis vi så gør det igen nu, fra anden division til første division, det snakker jo sådan set for sig selv. Udviklingen er jo kommet med raketfart. Johan, how far can this team reach if they go to the first division? Can they go even higher later, maybe? Yes, I think in next year we want to just to stay in the first division. But in the boys' dream is we want to come to the Super League in the Denmark. Yeah, that is our big dream. But there is a big difference between first division and the Super League, or what? Yeah, I think the first division between the Super League still is a little, I think, much height. But I think the boys, they have the chance to come to first Super League. Do you hope that even more Chinese players could go to Denmark and teach the Danish players all over the country? Yeah, I think that will be good if the Chinese can come to the Europe and teach the table tennis. Andreas, Johan vil gerne have endnu flere kinesere hertil, men omvendt så er det vel egentlig rart, at man kan ikke sige, at I er alene om at have kinesere, men trods alt, I må vel få en fordel i de her år, hvor I får den her Kina-træning, som mange andre ikke gør. Jo, absolut. Altså, det giver os jo en fordel. Det kan man også se på resultaterne, ikke? Det burde næsten være umuligt for et tidligere Jyllandsseriehold, og så rykke op i første division året efter de er kommet op. Altså, det giver os helt klart en fordel.
Og den vil vi selvfølgelig miste, hvis alle lige pludselig har kinesisk træner. Og til sidst, Andreas, den sidste kamp, den spiller I søndag klokken 2, og så satser I på, at den er færdig sådan inden aftensmads tid. Bliver det fejringsøl eller gravøl, I kommer til at drikke søndag aften? Jamen, en af delene i hvert fald. Vi regner med, at vi skal ned på Skipperkronen, når vi kommer hjem. Det er jeg vel ondt. Andreas Rock her og Yu Han Tien, tak fordi thanks for coming and good luck this weekend. Mange tak. Thank you.